Jamen, stokkestolen er jo i virkeligheden det, vi i Danmark kalder en safaristol, det vil sige en lav stol, der kan skilles ad. Og det var arkitekten Kåre Klint, der tog den op oprindeligt i 30'erne. Og det var en gammel engelsk stol, som englænderne brugte i kolonierne, som Kåre Klint bearbejdede. Det, der er det fantastiske ved stokkestolen, er, at den bliver omsat til metal også. Og det gør Kvistgaard inspireret af de materialer, vi kender. Det, der hedder en hammel, som man bruger, når man trækker en hestevogn, hvor man blander træ og metal til at spænde hestene for. Og det er egentlig det, vi ser her. Og den kan også skilles ad. Stokkestolen, ligesom ældre safaristol. Altså Kvistgaard havde et ideal om, at som designer, som god designer, ikke, der ville det være en lykke at tegne en god stol, et godt bestik og en bil, hvis det kunne lade sig gøre. Stolen her, den har en særlig status i hans produktion. Altså det var et produkt, som han blev ved med at vende tilbage til, var vellykket. Det var svært at fastholde indvendinger mod hos stolen. Det var interessant at diskutere den med ham, fordi han kunne begrunde de forskellige valg, han havde gjort. Og det, tror jeg, har sat præget på stolen. Altså, det var ikke en tilfældig stol, det var en, som var gennemtænkt i alle detaljer. Altså, man kan jo sige, at den er udtryk for en stor persons stædighed, fordi han holdt fast i et princip, som... Altså, stolen blev jo kritiseret lidt i starten, ikke? Fordi den var så usædvanlig, og hvorfor nu holde fast i det her med en stol uden skruer og lim og så videre, ikke? Altså den er gennemført efter et bestemt princip. Og det kan man sige, det er karakteristisk for ham, at han har holdt fast i, hvis han har haft en konstruktions eller en konstruktionsmæssig idé, så han kunne fastholde den og gennemføre den konsekvent. Det er typisk for ham. Ted Nierenberg, en amerikansk forretningsmand, kom til Danmark, fordi han leder efter brugskunst, europæisk brugskunst, som man kunne sætte i produktion. Så falder han så over Kvistgaards design, og det bliver han så optaget af, så han opsøger Kvistgaard i 54, og det bliver starten på deres samarbejde på dansk, firmaet Dansk, som det kommer til at hedde. Kvistgaard kommer til at tegne flere tusind ting for dansk, og det får en enorm succes i USA. Det formsprog, han har, ikke, at det appellerer, det rækker ud over hans egen tid. Og meget af det har været forud for sin tid, og derfor så appellerer det til os i dag og i fremtiden. Jens Kvistgaard er noget af det mest ærke danske fra det, man kalder guldalderperioden i dansk møbelkunsthistorie, 50'erne, 60'erne. Han havde en enorm succes i udlandet, især i USA. Man kan tale om mesterværker eller ikoner, og det er nogle værker, som særligt kondenserer nogle idéer fra en periode. Og der synes jeg godt, man kan fremhæve en stol som denne her, som et mesterværk eller et ikon fra 60'erne.